Få en fed oplevelse med Antenneforeningen Aarhus og Aarhus Håndbold. Tirsdag den 15. november, Aarhus Håndbold mod BSV. Klokken 18.30 i Sears Arena. Hent gratis billetter i Antenneforeningen Aarhus' medlemsbutik i HH Sedorfstræde 3-5 i Aarhus C. Du skal blot fremvise dokumentation på, at du er abonnent på Stofa TV. Vi ses til en forrygende håndboldkamp. Tirsdag den 15. november, Aarhus Håndbold mod BSV. Klokken 18.30 i Sears Arena.